Livet er en dejlig gave, jorden er en herlig jord. Der er øller i min mave og krus på mit bord. Når reserverne skal stille for at splitte kloden ad, skriver jeg med krus på selve verdens mindste heldekvad. No cap. Heldekvad. Når de ser PDF, så bliver de glade. De kan se det med det samme, at jeg er intelligent. Jeg er både tv-vært, komponist og chefdirigent. Flex. Jeg er bedre på klaver, end man kan sige med ord. Det er mig, der står i spidsen for DR's pigekor. Og du vil jo nok vide det, helt uden at jeg sagde det, men jeg har forresten også sunget for Dronning Margrethe.